Det her er en anfører med ansvar. Ansvaret for, at VM-drømmen stadig lever for Danmark. Sådan. For Daniel Agger sikrer med sin udligning til 1-1, at alt håb ikke er ude. Danmark har forinden ellers mulighed nok for at fjerne presset fra Aggers skuldre. Men Nikolaj Stokholm i et par omgange. Og Christian Eriksen i et enkelt tilfælde misser et bulgarsk forsvarsudsalg. I stedet straffer de defensive gæster en flok ineffektive danskere. Chok for Danmark! Stanislav Manolev skubber den danske dørmand Simon Poulsen væk og bringer Bulgarien foran. Men da Cornelius fældes i feltet, ender det hele på skuldrene af anføreren. Og Daniel Agger er sin opgave voksen. Balance på tavlen. Danmarks VM-håb er spinkelt, men lever. Vi er ikke ude at spille endnu, men vi gør det svært for os selv.